så er vi nået hen til syvende dag her i vores hydrogarden. Syvende dag. Og de står jo strutter og vil gerne videre. Nu skal vi lige have nogle rødder på. Og så skal vi have dem om i vores hydrosystem. Fordi det er ved at være god plads om i vores hydrosystem nu, da hun har taget dem her op og kommet i nogle vandkar. Så allerede i morgen, der kan jeg begynde at tage de her. Ja, så de kan jo holde en hel uges tid herovre. Når du tager dem op af dit hydrosystem, så kan du have dem i en hel uge ovenfor. Også i køleskabet med rødder og det hele kommer du lige. Kommer du med min pose, stopper dem ind i køleskabet. Hvis ikke du spiser dem ligesom mig, dem her de er væk om 3 dage, så jeg spiser det der tilbage her. 47. dag. Det hele er væk. Ja. Det hele er væk. Man kan se her 47. dag. Der er hele pivetøjet ryddet her. Og den næste video, du ser herfra i morgen, det er rengøring af hele karret her. Hvis du stopper for vandet, og det er ikke cirkulerer mere, så bliver det grønt lige med det samme. Hele systemet er tom. 47. dag. I morgen, der kommer nogle video om rengøring af hele stativet her. Så det er klar til de små planter, der står deromme, som skal herover bagefter. Tak fordi du kiggede med. Ja, nu er hele systemet altså tømt. Og klar til, at vi spiser det sidste. Men det er ikke ens tydeligt med, at du ikke skal subscribe og like. Abonnere. Det må du meget gerne gøre hver gang. Hvis ikke du allerede har gjort det, så er det bare super duper. Tak skal du have.